med Boys, Boys, Boys. Boys, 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 velkommen til kanalen og velkommen tilbage til en helt fuldstændig potentiel vanvittig video i hvert fald. Fordi i dag, mine damer og herrer, så er der simpelthen én eneste ting, det hele det drejer sig om. Og det er selvfølgelig den her, mine damer og herrer. Icon Pack Max 89, før han har der været 87. EA har lige hævet den en lille smule. En lille smule. Så basically, nu kan vi blive endnu mere skuffet over at få en 86 rated i forhold til før, hvor der var sådan, okay, det kan ikke være meget bedre alligevel. Nu, ja, vi får stadig en 86 rated. Vi har bare følelsen af, at det kan blive bedre. Det er basically sådan, det er. Og jeg sidder og siger det, og jeg har alligevel lavet SBC'en, selvom jeg ved, at jeg bliver fucked, så. The game's the game, okay? The game's the game. I kan se her, jeg har lidt andre packs også. Jeg har nogle full championship awards. Jeg fik 9 wins. Meget simpelt weekend fra min side. Jeg hjernede bare igennem kampen så hurtigt som overhovedet muligt. 9 wins der, så det var også fint. Og så har jeg, prøv at se nogle af dem her også. 3x84+, 2x83+, og så videre. Der er sådan lidt blandet okay packs her faktisk iblandt. Og ikke nok med det, så har jeg faktisk også 3 af de her player packs her. 1 ud af 3x84+, så ja, der er faktisk man at komme efter. Vi skal bare have i gang. Vi tager den allerførste player pick her, og lad os se, hvad I har til os. De har, hende her Oberdorf her, hende har jeg sat med fået mange gange. Jeg har eddermame fået hende her mange gange. Men helt sikkert, vi tager en Surefish rated. Ikke så slemt igen. Det er faktisk okay i forhold til, jeg vil faktisk sige, jeg synes generelt, at player picks i år har været trash. Sidste år var de insane. Og det er sådan, at de bare er gået den helt modsatte retning nu. Det er ikke sådan, at de bare blev lidt dårligere. Nej, de er bare blevet elendige. Hey, du der! Ja, jeg taler lige præcis til dig. Kunne du godt tænke dig at vinde billetter til denne sæsons Champions League finale? Hvis du kunne, så lyt med her engang. Det er nemlig sådan, at PlayStation lige pt. Afholder deres helt egen FC24-turnering. I løbet af 2 uger her i november og 2 uger i december, der kan du kvalificere dig til den danske finale, som skal spilles i januar. De 2 bedste spillere i Danmark vinder hver især en plads i den nordiske finale. Vinderen af den nordiske finale vinder en plads i den internationale finale på Etihad Stadium i Manchester. Og skulle man ende med at gå så langt og vinde hele skidtet, jamen så vinder du altså intet mindre end 2500 euro. Og altså ikke mindst hele 2 billetter til Champions League-finalen, som skal spilles i London næste år. Måden du deltager på er også super simpel. Du finder bare FC24 inde på din PlayStation, så scroller du ned en gang, indtil du finder kommende turneringer, og så skal du deltage i de her JK FIFA Cup turneringer. Som I kan se, så er der en masse at vælge imellem hele tiden. Du kan deltage i de her online kvalifikationer lige så mange gange du har lyst til. Der er ikke nogen begrænsninger på det. Så skulle det ikke lykkes at kvalificere dig første gang, jamen så prøver du bare igen. I trykker bare deltage, og så skal I sådan set bare sidde klar på det tidspunkt, I nu har valgt at deltage i, og så skal I egentlig bare spille nogle kampe. Du kan deltage fra den 13. til den 19. november, fra den 20. til den 26. november, fra den 4. december til 10. december, og fra den 18. december til den 24. december. Og det er så vigtigt at pointere, at der ikke nogen professionelle spillere tilladt i det her. Så du skal ikke være bange for, når du tilmelder dig, at du ender med at møde en eller anden professionel spiller, du bare bliver kørt rundt af. Læg i øvrigt også mærke til, at der er mange andre fede præmier, ikke kun til første og anden pladsen. Du kan også vinde præmiepenge egentlig bare ved at nå okay langt i turneringen, så det er et forsøg værd ligegyldigt hvad. Jeg håber selvfølgelig at se så mange af jer som muligt deltage i de her turneringer her. Tusind tak til PlayStation for at sponsorere den her video her. Og med det sagt, så skal vi selvfølgelig bare tilbage til videoen. Vi fortsætter, og ja, som jeg sagde, 88 rated, det er stadigvæk højt. Det er fint. Kan smides ind i en SBC, it's alright. Og så har vi altså den sidste her. Hvis vi lige går fra 87 til 88 til 89, det vil faktisk være godkendt. Så kan vi få 89 rated her. Kom med det, EA. Ja, okay, det var så ikke lige så godt. Jeg har så også lige glemt, at det sidste player pick var kun 83+, i stedet for 84+, så derfor kunne det stadig have været godt, okay, men ja, anyways, player picks har været shit i år. It is what it is. Jeg synes, det var okay med en 87 og en 88 rated, men med det sagt, nu skal vi i gang med de her packs her. Okay, vi starter faktisk egentlig okay ud. Det var legit bare guldpakken, det her en 5K pack for en 84 rated Berger. Altså, det var faktisk ikke så skidt igen. Hvad det er, jeg er fat i her? Kunne det være en Bastoni? Okay, det kunne det så ikke. Ja, okay. Det var Terbi i stedet for. Fair play, respect. My man. Legend selvfølgelig. Bastoni har ellers været lækkert der. Der var sat med mange rare spillere. Hold da op. Og ikke en eneste af dem var noget værd. Portugisisk. CDM, hold on. Åh, det er Palinha, er det ikke? God damn. Er han virkelig 82 rated? Det er han sgu. Han er 83 rated, my man. Jeg har lige set den komme med en CR7 der. Nu har vi jo fået ham en enkelt gang. Så er vi det.
Okay, let's go. Hvor kom det lige fra? Hvorfor kom han ikke frem? Hvorfor kom han ikke frem den første? Fair, det er ikke det mest vanvittige kort i verden. Han går heller ikke for en skid. To be fair, kortet synes jeg egentlig er okay. Fair and fish rated. Decent kort. Men, okay. Altså, ja, så lå han bare hygge sig i parken samtidig. Så det var faktisk, at vi fik en god portugisisk spiller alligevel. Nu hvor jeg lige troede, det var Ronaldo først. Fair play. Vi tager en FC Pro spiller den første, jeg har pakket. Så ikke dårligt. Uruguay her. Center back. My heart. Jeg troede lige, det var Naruto, man. Det her var crazy. Jeg ved faktisk ikke, om han stadig går for noget. Og det kan også være fuldstændig ligegyldigt, for det var ikke kampen, vi fik. Den havde også været lumen og pack der, men sådan skulle det ikke være. Jeg blev officielt baitet. Jamaica her, center back. Det er en kvinde, fordi jeg har aldrig set det logo før i mit liv. Og jeg vil så sandelig også synes, jeg heller aldrig har set den her pakke før i mit liv, fordi det var sat med, det var shit. Det blev lidt en lang pakkeåbning. I synes, det var sjovt. Indrøm det. Det sjove det hele er, at det er bare overhovedet ikke en lang pakkeåbning. Jeg har 8 pakker tilbage, og der er ikke sket en skid so far. Jeg vil også sige, at vi er officielt nået det punkt i pakkeåbningen, hvor altså, vi har 1x83+, 2x83+, vi har 1x85+, 2x83, 3x84, og så har vi de her to packs, som kan handles, fordi det er fra Food Champions Rewards, så det er lækkert, og så har vi vores icon pack. Så altså, man skulle jo tænke, at der var noget lovende i dem her, så lad os starte med de her tre pakker, jeg har med garanteret 83+ i. Så tager vi den derfra, får vi en Asiabi igen. Der er rigtig god sandsynlighed for, at vi får en Asiabi. Ja, okay. Nice. Det var ikke så sejt gjort. Men så er det godt, vi har en til. Come on. Spansk offensiv midt. Det tegner sjældent godt. Det er Dani Olmo, er det ikke? Oh my god. Jeg sværger, det har været en ting i så mange år i FIFA. Men man bliver aldrig hype, når man ser et spansk flag. Det eneste, der kan ændre på, at man bliver hype, det her i FC 24. Der kan jeg forstå, hvis man bliver lidt hype at se et spansk flag, for der er selvfølgelig sådan nogle som Puteas og så videre. Men jeg har i lige siden EA virkelig havde sådan gjort det her med flag og sådan noget her, og man kan se det i løbet af pakkeåbningen, så har jeg har aldrig været hype over at se et spansk flag. Det er bare mig, eller altså alle andre der. Jeg føler bare, man ved hver gang, det er shit, men oh well, lad os håbe, det ikke er det flag, der kommer frem her. Det er fransk. Til gengæld, keeps. Det er hende der Perroy eller en fuldstændig sindssygt. Det er nok det mest sådan, fuldstændig crazy ass navn i hele historien. Altså, hvorfor? Hvorfor skal du gøre det så besværligt? Det er typisk de der fucking franskmænd. Typisk dem. By the way, sorry hvis du er franskmand derude. Ikke sorry, fordi jeg lige har fundet dig. Bare sorry, fordi det er sgu ked af at høre, bro. Jeg håber, du får det bedre på et andet tidspunkt. Okay, lad os håbe, det er lidt bedre nu. 30 spillere, alle sammen guld, alle sammen sjældne. Kom nu med det, EA. Lad være med at være så tilbageholdende. Vær lidt mere gavmild. Vi tager en højre bak fra Liverpool. Vi tager en Trent Alexander-Arnold. Vi tager en walkout. Og er det en double walkout? Ja, efterhånden begynder at miste troen på den double walkout. Lad os lige vente. Vi venter lige nu. Lad os lige afvente. Day 2. Der er ikke kommet noget nu. Vi giver en minut mere. Day 4. Okay, jeg tror officielt, vi kan konkludere, at det er en double walkout. Fair play. Vi prøvede. Vi ved det lige for en god ordens skyld. Men lad os se, hvordan der står i pakken. 86 rated. Var den højeste. Og vi tager sgu en inform. Det gør vi da. Torstvidt. Ja, tak. Vi tager en John Stones også. En 85 rated. Decent enough. Og ellers var det meget, meget skuffende. Og mange duplicates også. Hold da kæft. Så hvad sidder vi tilbage på? Vi sidder på en enkelt 85+. Lad os lige starte med den. Lad os lige starte med den og se, hvad der kommer frem. Det er Ødegaard. Oh my days. Jeg så lige den der angreb, eller jeg så den norske flag, sorry. Og når man ved det, altså basically, hvis du har en pakke, hvor du får en 85+, og der kommer den norske flag frem, så ved du, du får enten en Hegerberg, som vil være meget shit, du får en Haaland, som vil være rimelig fucking godt, og du kan få en Hansen, som vil være fuldstændig insane. Og du kan også få Ødegaard. Selvfølgelig. Så ja. Det var en super fish rated, it's alright, men ikke noget, man bliver super imponeret over. Til gengæld er der god sandsynlighed for, at vi får noget godt i den her. 3 spillere, alle sammen er i minimum 84 rated. Der skal som minimum ligge en walkout, og gerne mere til.
Kom med det, EA. Show me what you got. Let's go! Fuck, det er spansk. Vi er fucked. De er rene parede, så er det ikke. Wait, who? Who? Who's this? Laporte? Han er 85 rated. Oh my god. No fucking way. No fucking way. No fucking way. No fucking way. Der var legit ikke en walker. Vi havde tre spillere. Minimum 84. Ikke bare en af dem skulle være to ratings. Oh my fucking god. Som jeg sagde. Det er faktisk imponerende, det sker hver gang. Selv i en pakke, hvor jeg gerne tager en højt spiller. Så snart der kommer det spanske flag frem, tænker jeg, no, it's done, it's over. Vi får ikke noget godt her. Det gør vi simpelthen ikke. Hvad får vi ellers? En Kevin Trapp og en Kinaldo. Oh. Ja, den var ikke særlig god, den der. Den var ikke særlig god. Men, så er det eddermame godt, at vi har en icon pack. Og runde det hele af på, okay, max 89. Jeg skal ærligt sige, jeg har ikke nogen forventninger overhovedet. Jeg bliver skuffet alligevel. Sådan er det hver gang. Vi har ikke været heldige med dem indtil videre i år. Så jeg forventer helt ærligt ikke at få noget særligt godt. Men lad os se, om der ikke bare er et eller andet. Bare et eller andet semi-decent EA. Please. Please. Hvis I er der et eller andet sted. EA-guderne. Forkæl Krause-far her. Let's go. Engelsk. Angriber. Det har jeg svært ved at se, hvad er særligt godt. Hvad tager vi? Vi tager en Gary Lineker. Oh man. Det er nok et af de værste 89 rated kort, jeg nogensinde har set. Han har ikke engang skills. Nej. Hvad har han overhovedet? Absolut ingenting. Wow, okay. Det var noget. Det vildeste vildt, at det er 89 rated, bro. Han er 89 rated. Det kunne ikke have været en højere rating. Men de var alligevel sådan lidt. Okay, vi giver Krause en lidt højere rated spiller. Fair nok. It is what they should go. Men vi giver ham så lige Gary fucking Lineker. Oh my. Wow, det var horribelt. Det er bare sat med shit. Er han den værste 89 rated spiller eller icon, du kan få i den pakke der? God sandsynlighed for det. Det jeg elsker allermest, det er, at inden det overhovedet gik i gang, jeg så SBC'en, og jeg vidste på forhånd, det var en scam. Da jeg sendte holdet ind, tænkte jeg, det var en scam. Inden jeg gik i gang med at optage, tænkte jeg, det kommer til at blive en scam. Inden jeg åbner pakken, tænkte jeg, det kommer til at blive en scam. Efter jeg åbnede pakken, giver jeg mig selv ret i, det var en scam. Og på trods af alle de ting, når EA igen udgiver en icon SBC, I will be there. No matter what. Og det er bare den triste sandhed. Men sådan er det. Vi lever for det her content, mine damer og herrer. Og EA lever tydeligvis for ikke at give os noget som helst godt. Det var det. Virkelig ikke særlig godt. Men it is what it is. Vi forsøgte. Vi gav det skud. Og det var sådan set det meste, vi kunne gøre. At EA så kan lyst til at være med os. Det har vi efterhånden vendt os til i FC 24. Så mine damer og herrer, det var det for den her video her. Fornøjelse at lave, trods alt. Jeg synes, det var vigtigt at få den her video ud i hvert fald. Simpelthen bare, at det er en årsag, at det er en icon pack. Og det er bare lækkert. Så jeg håber, at I synes, det var lækkert at se med derude. Jeg synes i hvert fald, I er lækre for at se med. I er nogle kæmpe legender. Så hvis I kunne lide videoen her, smid et like på den. Subscribe, hvis I selvfølgelig ikke har gjort det endnu. Og jeg kan sige en tak for at se med alle sammen. Peace out.